Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Ved du hvad? Jeg synes, i dag der skal vi give hinanden en lille udfordring, og det er simpelthen at smile. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der synes det der med, man må ikke smile for meget, fordi man må ikke blive alt for glad, eller man skal ikke være jubeloptimist, ligesom Ole Henriksen, og man skal ikke smile, hvis der ikke er en årsag til at smile. Jo, det skal der. Vi skal lige præcis smile, fordi der ikke er en årsag til det. Måske skal du endda smile mere, hvis der ikke er en årsag til det, fordi det, der sker, når du smiler, det er, at det ændrer din biokemi i hjernen, og når det ændrer din biokemi i hjernen, så vil du også tænke anderledes. Du tænker mere positivt, du vil aktivere flere centre i din hjerne, du vil finde flere løsninger, du vil finde flere muligheder, og du vil også være meget mere flink og rar for andre mennesker. Er du flink og rar for andre mennesker og smiler til andre mennesker, så vil du helt sikkert også få meget mere tilbage, end hvis du ikke smiler. Hvis du går forbi en hjemløs, så i stedet for at bare gå forbi, hvis de sidder og skal sælge dig et blad til en 20'er, så hvis du ikke gider købe bladet, jamen så smil i stedet for, måske har han eller hun rigtig meget brug for det. Måske har din kollega meget brug for et smil. Måske har din medarbejder meget brug for et smil. Måske har andre mennesker på gaden rigtig meget brug for et smil. Mange af os, vi bærer rundt på nogle tunge byrder, og det er ikke altid, vi lige siger det, så nogle gange bare det at få et smil, det kan altså opløfte en stemning, opløfte energien hos andre mennesker. Så begynd at smile noget mere. Du vil finde ud af, at det i sidste ende bliver meget, meget bedre for dig selv, men også for alle mulige andre mennesker. Så det er det nemmeste, man kan gøre. Så men lad mig smile for meget. Du skulle nødt til at blive alt for glad. Vi ses. Smil.